Hvis hjemmen skal finde det, der gør, at man kan stikke ud. Og de siger, at man selv skaber alt det, der står. Hvorfor siger man så, at et barn, det er noget, man får? Alle lukker deres øjne, når de så kassedamer, brandmænd. Alle prøver bare på at komme og afgrund, havbund. Alle tør deres øjne, når de par kassedamer, brandmænd. Alle prøver bare at stå, hvor de træder afgrund. Skal passe sig selv, hvor alting passer sammen. Bare følg efter de andre ned for enden af vejen. Der er høj musik. Stå, hvor de træder afgrund, havgrund.